2050 vil der være ca. 10 milliarder mennesker på jorden. Det betyder et behov for 60% mere mad end i dag, for at alle kan få mad. Miljøkonsekvenserne af fødevareindustrien er skræmmende. De skylder en fjerdedel af vores drivhusgasser og bruger ca. 70% af alt ferskvand og ca. 40% af hele jordens arealer. En undersøgelse fra The Economist viser, at hvis verden bliver vegansk i 2050, kan drivhusgasser fra fødevarer reduceres med 75%. De to største udfordringer er metan fra kvæg og CO2 fra skovrydning til deres græsningsarealer. Gasserne opvarmer planeten. Hvis køerne var et land, ville det land være den tredje største udleder af drivhusgasser. Dyrelandbruget kræver enorme landområder. 80% af verdens landbrugsarealer bruges til dyrehold, men de bidrager kun med 18% af de samlede kalorier i fødevareindustrien. Du skal give 10 kilo korn til en ko for at få 1 kilo oksekød. For grise er det ca. 6 kilo mad, der er indtaget for hver kilo svinekød, og for kyllinger 3-4 kilo mad. En enorm mængde mad går til spilde som dyrefoder, for at vi kan spise dyrene. Produktionen af foder til dyrene kræver langt større landbrugsarealer per madkalorie, når vi sammenligner kød med f.eks. broccoli. 2/3 af verdens landbrugsarealer bruges til græsning. Hvis alle blev veganere, kunne vi omlægge de arealer. Så vil et areal på størrelse med Afrikas kontinent kunne frigives til naturen.